Vi skal så have importet XML-filen i fra Skats hjemmeside af. Så det vil vi gøre ved at begynde ind på Skats hjemmeside. Logge ind med enten dit NemID eller din tag selv-kode. Jeg skal så trykke på punktafgifter. Jeg skal så ned have fundet det, der hedder filoverførsel, og der står parentes spil. Når så er kommet ind her, så trykker jeg på gennemse. Det jeg så skal have ind her, det er den fil, vi dannede i Sharksfør, altså en XML-fil, der var. Den peger jeg på, og når jeg får peget på den, så trykker jeg på fortsæt. Den har så modtaget en fil hos dem, og vi trykker gå igen. Jeg får så en kvittering på, at Skat har modtaget min XML-fil, og nederst her har jeg et betalings-ID, jeg skal bruge min home banking. Derefter kan jeg så trykke på udskriv, og når jeg så har skrevet ud, så er jeg sådan set færdig.